Jeg har taget den her uddannelse, fordi jeg synes, det forener ligesom to store interesser, jeg har i mit liv. Interessen for heste, som jeg har arbejdet med de sidste 20 år specielt, og en stor interesse i at arbejde med energierne. Så da jeg så uddannelsen, så kunne jeg se, at jeg kunne kombinere to store interesser. Og det bedste for den her uddannelse, ja, hvad kan det være? Det er vel den erkendelse af, at hesten den faktisk er så magisk og så dygtig til det her energiarbejde, som vores to lærere påstår. Og det har jeg så oplevet selv nu så mange gange, så nu er jeg jo ikke i tvivl. At det er en fantastisk måde at arbejde med mennesker på. Hvor hestene de virkelig skjuler af evner og magi. Det er simpelthen en ny verden, der åbner sig. Og jeg har jo så tænkt mig at bruge den her uddannelse til det første omgang at kunne bruge det på personalegrupper. Jeg arbejder som pædagog. Men jeg må da indrømme, at det har åbnet sig op, at jeg der også gerne vil lave individuelle sessions med folk. Så det bliver begge dele.